fyrtøjet. Der kom en soldat marcherende hen ad landevejen. 1, 2, 1, 2. Han havde sit tornyster på ryggen og en sabel ved siden af, for han havde været i krigen, og nu skulle han hjem. Så mødte han en gammel heks på landevejen. Hun var så ækel. Hendes underlæbe hang hende lige ned på brystet. Hun sagde: God aften, soldat. Hvor har du en pæn sabel og et stort tornyster? Du er en rigtig soldat. Nu skal du få så mange penge, du vil eje. Tak skal du have, du gamle heks, sagde soldaten. Kan du se det store træ? Sagde heksen og pegede på det træ, der stod ved siden af dem. Det er ganske hult indeni. Der skal du krybe op i toppen, og så ser du et hul, som du kan lade dig glide igennem og komme dybt ned i træet. Jeg skal binde dig en strikke om livet, for jeg kan hejse dig op igen, når du råber på mig. Hvad skal jeg så ned i træet? Spurgte soldaten. Hente penge, sagde heksen. Du skal vide, når du kommer ned på bunden af træet, så er du i en stor gang,